Jamen, det er en ny security-order, vi skal have nogle velkommen til Fona. Ja, i dag inviterer Security for You, som vi ser her. Security for You. Ja, det er vores nye bryllup herovre. Goddag, vi skal simpelthen til at gå med maskingevær herinde i Fona, fordi der er så mange indbrud. Det første, vi gør her i Fona, hvis der er nogen, der kommer ind og går amok, vi går amok på dem. Det første, vi gør, vi skal back to basics. Vi kaster æble efter dem, vi slår dem med... Hvad er grundelementet i det der? Det er jo naturen og frugt. Og der har vi jo så valgt at placere en bananskrill. En bananbol, måske? Ja, det kunne nok godt være. Lige i døren til... Altså, til uge. Kan du lige prøve at åbne butikken? Jamen, Så er det åbent! Det er åbent! Ja, der er det kunder! Hun har sgu da totalt ondt i hovedet!